Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er en video, jeg har glædet mig til. Som I kan se, jeg har fået min webcam. Meget glad for det. Som jeg sagde, mit setup, jeg har fået en ny setup. Det kommer på en anden video, men jeg kan i hvert fald sige, at den er lidt over halvvejs done. Altså, jeg har fået en ny skærm. Mit PC selvfølgelig, webcam. Så jeg har fået sådan en Stream Deck. Faktisk meget glad for den. Hvis der er et eller andet fejl i forhold til mit lyd, eller kameraen, eller skærmen, skriv lige gerne ned i kommentaren. Det er noget nyt, så jeg er ikke helt testet det ud endnu. Men forhåbentlig virker det. Jamen, i dag skal vi faktisk reagere på dyre fails, kan vi kalde dem. Så jeg håber, det mindste er noget sjovt ved det. Og forresten, godt nytår til alle sammen. Lad os håbe 2026 er en bedre år for os alle. Nå, lad os begynde. Det var ikke så godt. Det er derfor, jeg kan lide på på en motorcykel. Og ja, forresten, YouTube. Den her video er på YouTube. Shoutout til Fail Army, som har lavet den her video. Sæt en link til deres kanal nedenunder. Så YouTube, det her er på jeres system inde på YouTube, så I har allerede godkendt den. Så, nå, lad os prøve det. Okay, jeg har ikke fået kørekort nu, men jeg kan se derfra, at der er et eller andet. Oh no. Oh no. Oh my. Are you serious right now, bro? Girl, I love it when we... Okay, I'll put it all in while I'm done. Okay, I'm definitely not getting my deposit back. Hvordan? I'm good at it. Woo. Hvordan? Ikke sige til mig, det er sådan udsiden af en parkerings... Jeg troede faktisk godt, det var en rigtig helikopter. Det plejer også at være sygt dyrt, de der. No! What the f*** you doing? Hvad skete der? Huh? Ja. Og til hvem end der siger, at vand er ikke farligt. Okay, det kunne have været værd. Nej, det er ikke dem. Ja, det kunne have været værd. Nah. Whoa! You go! You go! You go? Hvorfor trækker de dem? Hvorfor Oh my god. Oh my god. Var det bare fordi, den var for gammel?
Åh, nej. Hvad tænker du også på? Okay. Hvordan? Åh, nej. Hvad er der sket? Yeah, the guy just crashed the whole thing over here. Holy Maybe get What? Okay, oversendelse. Det er voldirriterende. No. Okay. Folk burde lade være med at køre deres biler i sand, hvis de ikke kan få dem ud. Oh my days. Det er jo en flyvemaskine, det der. Det er jo en flyvemaskine. Okay. Nej, folk, I skal ikke klappe af det der. I skal ikke være glad. En båd lavede lige en hel salto. Var op i luften. En hel flyvemaskine. Jeg forstår ikke problemet. Are you serious right now, bro? Hvordan kan du også formode det? Altså, spørg mig. You're dumping cement. Det har jeg faktisk hørt. Det er faktisk hørt. Det kan også være mig, der tager fejl, men... Oj. Altså, hvad er det med de her trukchauffører? Oh my god. Oh my god. I'm shot. Yo! Yo! Prøv at se, de er der igen. De her trukchauffører burde... What happened, Jim? Hvad har Jim nu gjort? Altså. Nå, okay, det er de der, man kan sætte på med... Det er bare fordi ham, der han ikke har sat den på ordentligt, så altså. Oh my god. Oh. Damn. Oh no. No! Hvad regner du med? Nej, hvad regner du med? Altså. Are you serious? De der tog i USA, ikke? Are you serious right now, bro? Hvad tænker du på? Ærligt, hvad tænker du på? YouTube. Ingen var skadet. Jeg tror det. Meget flot udseende. Okay. Der røg den. Oh. Ja.
Flygt! Hvad laver I der? God is so funny. Me and him always cracking jokes. Cause why am I asleep hearing the thunder and rain? And I'm like, bring it on, like let it rain. This is not what I meant. This is not what I meant. Oh no. Hvad er det der? Nå, det er en jacuzzi. Eller en spa, eller hvad den kaldes. Hvad tænker du også på? Hvorfor er den så højt op? Ingen grund til at beskrive sådan der, men hvad laver du derop? Gå ned! Jo. Okay. Og vask sin iPhone. Hvad lever? Okay. Oh. Det der må gøre ondt. Oh. Damn! Oh, nej. Oh my days. Nej. Ja, GG. GG. Hele systemet skal af, tror jeg. You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Jeg tænker sikkert, at hans far kommer til at dræbe på, eller? Du kan finde ud af at åbne en dør, eller hvad? Oh my days. Nå, nej. Phone? Oh my days. What? Jeg ved ikke, om det var vilje, fordi nu var der sådan bygge, eller ja, de der byggemennesker. Og det er derfor, jeg er så bange for at køre på bjerge. Det der, ligesom nu ved jeg godt, at det kræver ikke så meget at kunne stoppe bilen der, men oh my, men så. De har lige fået opfundet noget nyt hudfarve. Hvordan kan det her... Hvordan kan sådan noget her ske? Hvordan? Ja. Var det ild? Åh, mand. En BB der. Thinking about, do you want to go swimming? Oh, wait a minute. Oh my days, hvad har det lavet? Yeah, it's cracking.
You heard it? Oh, there it goes. On the deck. Babe, babe. Det er nye måder at tanke. Det er drive-thru. Det så ikke helt renoveret ud. Ligesom, de her trukchauffører, de skal lige forny deres kørekort, kan jeg sige. No offense, men altså. Hvad tænker du på? Hvad regner du med? Det er derfor på en Wii, du altid tager de der sikkerhedsbånd, eller hvad de hedder. Men altså, hvad regner du med?